Hej, velkommen til min YouTube-kanal. Jeg har lige spist noget McDonald's-mad. Kan I se det? Hup til her. Jeg spiste noget McDonald's-mad. Altså, det smagte fucking godt. Jeg har den der McDonald's-appakke. Og der har jeg en pose chili chops. Gratis. Og så har jeg to mellemfrit. En skal man købe, og en skal man ikke købe. Og så har to sodavand, og ja, det var det. Og så vil jeg bare lige nyde min burger. Tror du, den er god? Ved I godt, når det går 6 år, så er den ikke engang gammel. Jo, den er gammel, man kan bare ikke se, den er gammel. Jeg skulle tro, det er noget, man havde købt i går. Men der. Jeg kan køre lige her rundt. Og kigger på fugle. Det går, far. Jeg kigger på fugle. Der er med tørstig. Nej. Det er meget. Er det ikke meget? Og undskyld, jeg lige smasker. Det smarteste ved sodavand, ved du godt, det er bare. Prøv at se her. Prøv at se, det bliver. Er det ikke vildt? Altså, det kan sådan blives solvand. Hvis I kan se, så kommer godt sådan her. Og der falder noget. Der er der nummer 7. Men det er fordi, det skal være sådan en prop. Ej, jeg skal sgu lige have nogle istænder. Her er alt mit cola. Lige meget kaffe. Nå, men ja. Jeg skulle bare sige, at der går nok ikke så lang tid, før jeg lægger en video ud med. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave. Så I må gerne skrive i kommentaren. Det må I. Så vil jeg bare, så skal jeg lige nyde den der burger, så vil jeg bare sige, vi ses. Hej. Giv mig like og subscribe. Og ja, gør det hele, som I ved. Men vi ses. Hej. Ej, jeg skal lige sige farvel. Ha' det godt.